Hej og velkommen til Mobiltiden. Mit navn er Andreas, og med godt en uges tid til lanceringen af iPhone 7, så er det blevet tid til, at vi skal koge alle nyheder og rygter sammen til en kort video, hvor vi præsenterer alle de ting, vi forventer af de nye telefoner. Først og fremmest så forventer vi, at der kommer en iPhone 7 og en iPhone 7 Plus, og altså ikke den her iPhone 7 Pro, der ellers tidligere var talt om. Designmæssigt så kommer de her to telefoner til at ligne sine forgængere utrolig meget, og det bliver primært på afskaffelsen af antennebåndene bagpå, at vi kan se forskellen i designet. Det vil nu kun være at finde i toppen og i bunden. Du kan selvfølgelig også se en forskel i det, der måske er det største dealbreaker ved de nye iPhones, nemlig afskaffelsen af høretelefonstikket. Alle rygter og videoer, vi har set af dummies-modeller, ja, de peger nemlig på, at høretelefonstikket det bliver afskaffet. Du skal altså sidde og finde efter nye løsninger med en adapter eller Bluetooth-høretelefoner, hvis du skal høre musik der. Interessant bliver det dog også, hvad Apple vælger at inkludere i deres pakke, om det bliver et Apple-høretelefonsæt, der skal fungere via Lightning-kablet, altså det, man lader op i normalt, om de bare inkluderer en adapter til de gamle høretelefoner, eller om de satser på Bluetooth. Ja, det ved vi ikke endnu, men det bliver spændende at se. På kamerasiden, der vil iPhone 7 få en lidt større kamerasensor, og derved også et lidt større kamerabump, men på iPhone 7 Plus, ja, der får vi faktisk nu en dual-kamera-løsning, altså med to kameraer. Den tendens, vi har set meget i mobilverdenen og hos fabrikanter, hos f.eks. Huawei og LG, jamen, der har de allerede modeller nu med dual-kamera. Nu har Apple så også taget den her teknologi til sig, og det bliver spændende at se, hvad det der ekstra kamera får funktioner, om det bliver en vidvinkel eller hvad det gør. Det får vi svar på her snart. Størrelsesmæssigt så vil 16 GB-modellen efter alt at dømme udgå, og basismodellen vil nu starte på 32 GB. Farvemæssigt, jamen der kan meget muligt komme en ny farve i spil, en såkaldt Space Black, der ligesom Space Gray er sort foran, men til gengæld også sort bagpå. Batteriet bliver en smule større på begge telefoner, og vi rammer omkring de 2000 mAh på iPhone 7, mens iPhone 7 Plus vil lande på lige under 3000. Der har også været rygter længe om, at de to nye telefoner skulle være vandtætte. Det er primært grundet netop af høretelefonstikket er fjernet, så der kan altså ikke komme noget vand der. Og så også, at der er den nyeste version af iOS 10 beta, altså styresystemet, popper en advarsel op, hvis du har fugt eller vand i ladekablet, og du så får en besked om, at du skal vente med at tørre det. De to ting går meget godt hånd i hånd med rygterne om, at der på den nye iPhone skal være en vandafvisende funktion. Men hvis man skal samle det hele, jamen så er der måske ikke det helt store vente for alle iPhone-fansene. Derimod skulle der til næste år, hvor iPhone har 10 års jubilæum, skulle det gerne være noget endnu større at vente, noget mere banebrydende. Men i år må vi altså nøjes med de ting, vi indtil videre har nævnt. Vi får det hele at vide om en uges tid, onsdag den 7. oktober, hvor Apple er inviteret til at vente. Formentlig vil de godt ugen efter kunne se de første telefoner i landet i amerikanske butikker, og et sted mellem den 23. september, eller frem mod slutningen af september, ja, der vil de lande i de danske butikker. Her på mobilsiden skal vi selvfølgelig nok sørge for at dække alle nyheder tæt, og indtil da, så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med, og vi ses igen snart til endnu mere mobilsnak her fra mobilsiden.